I et godt stykke tid nu, når jeg scroller gennem TikTok og åbner kommentarfeltet, så ser jeg nogle gange en kommentar som den her. Det kommer fra en profil, jeg kan se kommentere på rigtig mange andre videoer. Og kommentarerne er ikke voldsomt anderledes fra, hvad man ellers kan læse. Men det her er ikke bare en enkelt bruger, men faktisk flere identiske profiler. Alle med det samme navn, med tusindvis af følgere, og de samme scamlinks i deres bio, lavet til at snyde mig. Selvom de ligner alle andre brugere, så er det spam. Men ikke den slags, som du er vant til at se. Det er AI-genereret spam. De seneste par måneder har lignende AI-spam spredt sig på platforme som X og Facebook. Og selvom det virker harmløst, så kan det faktisk have vidtrækkende konsekvenser for, hvordan internettet kommer til at se ud. For hvordan vil du være helt sikker på, at det indhold, du ser, eller de mennesker, du skriver med, faktisk er mennesker, og ikke bare en kunstig intelligens, der prøver at snyde dig? Helt generelt så har generativ AI jo gjort en mulighed for en række former for cybercrime, som vi ikke har set før. Og det er faktisk sådan, at hvis vi ikke finder en løsning på det her, så kommer vores internet til at blive gjort fuldstændig ubrugeligt af spam. Formålet med spam er ofte at snyde dig. Enten til at tro på misinformation, eller snyde dig til at overgive information eller penge. Og det kommer i mange former. Det kan være falske profiler, der sender links i dine DM's, en mail fra 12 og manglende betalinger, et opslag på Facebook om en ny mirakelkur. Og jeg ved godt, at det ikke er noget nyt for dig, at internettet er fyldt med det. Spam og misinformation på internettet har altid været en ting. Man kan sige, at det er en uundgåelig del af et internet, hvor alle kan dele information anonymt og frit. I grove træk er godt halvdelen af al trafik på internettet lige nu drevet af robotter. Hvor 60% af de robotter er det, man kalder for onde robotter. Og det er dem, som blandt andet er med til at sprede spam. Men grunden til, at du i al den tid har været i stand til at bruge internettet, uden hvert andet opslag er et link til en eller anden scamside, er fordi mange af de tjenester, du bruger, om det er Instagram, Google, YouTube, Reddit, mere eller mindre har været i stand til at filtrere alt det spam fra. I hvert fald indtil videre. Hele ideen med spam er, at det skal være billigt at producere og nemt at sprede. Du kan ikke skræddersy hver mail, besked eller opslag, der sendes ud, når ideen er at sende det ud 100.000vis af gange. Og det betyder, at spambots og spamsider ikke er særligt menneskelige og er ret nemme at spotte. Altså, vi har vant til måske at få en spam-e-mail, der har været dårligt formuleret, og vi har sådan relativt let bare fra teksten kunne sige, det her det er i hvert fald spam, og det skal vi ignorere. Nu kan det være meget, meget nemt at generere meget, meget velskrevet spam. Og det er, fordi vi nu har kunstig intelligens. AI gør det muligt at automatisere spam i en langt højere kvalitet og en langt større volumen end nogensinde før, som er i stand til langt nemmere at gennemtrænge de filtre, som hjemmesiderne har sat op. Med AI kan spam meget af det, som vi mennesker også kan. AI kan hjælpe spamproducenter med at lave falske billeder og snart også videomateriale til deres profiler, som kan bruges til bedre at imitere en person. Og alt det betyder, at der ikke længere er en tydelig forskel mellem en spambot og et menneske på nettet. Både for siderne, der prøver at fjerne dem, men især for os som brugere. Faktisk har AI'en ChatGPT allerede bevist, at det kan efterligne et menneske så godt, at den kan føre samtaler med en person, uden personen ved, at de taler med en robot. Så på den måde ser vi jo scams, og vi ser ligesom manipulation af ting på måder, som vi slet ikke har oplevet det før, og på måder, hvor det er meget svært at kunne skelne mellem, hvad der er virkelighed og hvad der er fake i de her ting, fordi det ved så godt. Det her problem strækker sig langt længere end spambots i dit feed. Google har for eksempel været nødt til at opdatere sin algoritme i håbet om at stoppe AI-genererede spamsider fra at dukke op i dine søgeresultater. Men det er svært at sige, hvor meget det har hjulpet. Organisationen NewsGuard har på et år set mængden af AI-genererede nyhedsindhold, hvor hele klummer og artikler bliver skrevet af kunstige intelligenser, stige med intet mindre end 1700%. Og steder som Amazon har set deres marketplace blive oversvømmet med AI-genererede bøger, uden nogen klar markering om, at indholdet er skabt af en robot. Så det helt store problem, vi står over for lige nu, er, hvordan vi fremover adskiller mennesker fra robotter, når der ikke længere er klare tegn på, hvem der er hvem. For at imødekomme det her og anden form for misbrug af kunstig intelligens, har EU også været i gang med at indføre en række lovgivninger til at regulere brugen af AI.
Man kan sige, at USA, Kina og Europa inden for G7, så arbejdes der meget, meget aktivt med krav til at deklarere generativ AI. Så man ved, når man har fat i et billede, der er genereret af en AI. Og det er jo også blevet en del af den her Europæiske Unions AI-act. Og det betyder også flere restriktioner på, hvad du må bruge AI-værktøjer som ChatGPT til. Men helt ærligt, så kommer lovgivning nok ikke til at stoppe kriminelle fra at misbruge AI til at snyde og bedrage folk. Og derfor arbejder virksomheder allerede med at bruge AI til at fange AI-spam. Jeg tror i høj grad, vi vil se, at vi bruger kunstig intelligens til også at prøve at detektere, hvad er fake og hvad er virkeligt. Og også at prøve på en eller anden måde automatisk at fact-checke artikler og detektere spam. Så simpelthen træne en kunstig intelligens til at spotte andre kunstige intelligenser. Men det er også nemmere sagt end gjort. OpenAI, de prøvede jo at lave sådan en algoritme, der du kunne detektere, om det var tekst skrevet af ChatGPT, eller det var menneskeligt skabt. Og det viste sig simpelthen så svært, at det har de nærmest opgivet at kunne. Men måske ligger løsningen i stedet i at verificere, hvem der er mennesker, frem for at prøve at spotte robotterne. Altså ligesom vi har multifaktor-identifikation, når vi tilgår vores e-mail, og vi har MitID, når vi går ind på banken osv., så bliver vi nødt til i væsentlig højere grad, når vi færdes på nettet, og ligesom skulle autentisere, at det er os, der tilgår de her services. Du kan ikke bare sige, I'm not a robot, du skal faktisk bevise, du ikke er en robot. Der kommer til at være mange forskellige bud på, hvordan vi løser det her problem. For konsekvenserne af, at vi ikke gør noget, er et internet, hvor vi ikke ved, om personerne, vi interagerer med, er mennesker. Og der er det i sidste ende op til dig at være endnu mere kritisk over for de ting, du finder på nettet, og de personer, du tror, du taler med.